Der har været våbenfabrik på Islands Brygge, og der er stadig en hemmelig politiskole. Men heldigvis er der også spor efter mere fredelige aktiviteter som FDB og legendariske ANVA. Det er formanden for Lokalhistorisk Forening, Susie Pattison, der tager os med rundt og gør os kloge på Islands Brygge. Bagved her, det hedder Nytøjhusområdet, og Nytøjhus betyder fra det tyske ord Seichhaus, og det er simpelthen krudt og alt muligt, at man laver. Folk tror jo, at det der med at lave våben, det er kun noget, de gør i Sverige. Nej, det gjorde vi også her. Vi lavede masser af våben herinde. Og vi lavede Nielsen rekylgevær og kanoner, og alle mulige andre lavede vi. Og vi solgte til Gud og hver mand. Der var ikke noget der. År 1900 så kom der to kinesere, som simpelthen var klædt i kjortler. Vi har et billede af dem i vores arkiv, og en lang pisk ned, sort piske. Og de kom i år 1900 og sagde, at de ville jo godt købe nogle af de der fantastiske Nielsen rekylgevær, som blev lavet herinde på Nytøjhusområdet. Og det sagde man ja til, og så solgte man jo til dem, og man kan jo selv regne ud omkring år 1900 i Kina, det er jo bokserrevolutionen. Men det var man ligeglad med, man skulle bare have solgt nogle våben. Så vi havde jo, som sagt her på Brygge, havde vi jo både cigarfabrikker og tændstikfabrikker, og så havde vi alle mulige krudt herinde også. Under 2. verdenskrig, der er jo klart, der kom tyskerne og sagde tak, og de tog selvfølgelig alle geværerne og kanonerne og det hele. Og så modstandsbevægelsen kom i 43, så der var mange kampe derinde, og der var flere, der var døde, både fra modstandsbevægelsens side og også med frihedskæmpere. På hjørnet lå det, man kalder kommandantboligen. Det var en meget, meget flot kommandantbolig, og der boede selvfølgelig den øverste kommandant for hele det her. Rygterne siger, og det skulle være holdbare rygter, at man omkring efter 1. verdenskrig, der havde man lavet en tunnel, så den gik fra kommandantboligen og så lige over der, hvor Aristo er, den restauranten der. Det var selvfølgelig kun for kommandanten og officererne. At de 800 soldater, der var der, det måtte det jo selv om. Lige her, hvor vi står, der var der et kæmpe beskyttelsesrum, man byggede under 2. verdenskrig. Der var generatorer det hele. Jeg var selv dernede før, de byggede alt det her. Og det var fantastisk at gå rundt i et kæmpe stort lokale, hvor det var til soldaterne. Men da man så byggede det her, så er det jo, der er jo ikke noget tilbage i hvert fald. Men det var lige omkring her. Det var så til de almindelige soldater, men selvfølgelig kommandanten og officererne, de havde jo andre måder at komme fri for jo. Men i dag er det jo, der er jo ikke noget tilbage. Hvis nogen af jer kan huske, så havde vi Nordens største medborgerhus, og det hed Gimle, og det lå herinde, og det hed B-52. Det lyder også som en flyvemaskine, men altså det hed bygningen. Den kom heller ikke af sig selv. Vi var nogen i 1996, nej, jeg slutter 1976, der stod med en anden i hånden og standsede, at det blev revet ned. Og vi fik reddet den, og vi vidste godt, det var på låntid, men vi havde den der en del år, og man havde jo nogle fantastiske koncerter og mange andre ting, og det var Nordens største medborgerhus. I dag har vi Nordens mindste kulturhus. Det er gået meget ud, for lige så stort det Gimle var, hvis nogen af jer kan huske det, så er desværre det blevet mindre. Men hvis ikke vi havde haft Gimle, så havde vi jo heller ikke aldrig fået det kulturhus. Og det var også nogle kampe med Københavns Kommune, som vi her på Bryggebordene også var rigtig gode til. Vi gav ikke op. Det samme med skolen. De havde sagt, at vi var 14.000 mennesker i 20'erne og 30'erne, og vi havde ikke nogen skole. Jeg selv gik over på en klasse legatskole, og resten af Brygge, og mange af dem gik over på Averbrugsskolen. Men man kæmpede for at få sin egen skole. I 1921 var der et udvalg fra Københavns Rådhus at tage til Tyskland for at undersøge, hvad der var. Vi fik skolen i 1971. Og udelukkende på grund af, at vi måtte sluge Hotel Scandinavia. Vi havde indsamlet underskrifter, vi ville ikke have Hotel Scandinavia, vi ville have en skole. Og så sagde kommunen, okay, hvis vi får lov til at bygge Hotel Scandinavia, så får I en skole. Så sagde vi, okay, det var så... Ja, det gjorde vi så, og så byggede de en skole til 4. klasse. Det var rigtig smart. Så skulle resten af børnene alligevel fra 4. klasse over på Amagerbrogskolen. I dag er de på nummer 2 til at bygge en skole. Vi er så mange folk her på Islands Brygge, at vi er vokset på nogle få år fra 7.000. Og i løbet af nogle år, så bliver vi 20.000 mennesker her på Islands Brygge, når de begynder at bygge lige over på universitetet. Da de byggede universitetet, der havde vi ikke nogen skole, så vi stod udenfor med banner og siger, er det meningen, at vores børn skal gå lige hen på universitetet, og så springe de her 10 år over. Men kommunen var jo ikke så velvillig dengang, men det var udelukkende på grund af, at Hotel Scandinavia måtte sluge den, og så sige, jamen så fik vi sådan en skole, og så tog de alligevel
rent ud sagt røven på os ved at lave dem til 4. klasse. I dag er det jo en tosporet skole, der går til 9. klasse. Og fra at være en meget, meget lille skole i mange, mange år, det er blevet en meget stor skole. Lige foran jer, lige sådan midt i Njalsgade op mod havnen, det var der, hvor den første bombe røg. Mine forældre, de boede lige over på den anden side, så op på 5. sal, så de havde jo ingen mulighed for at bo i deres lejlighed bagefter den her bombe. Og min bror var lige født, så min mor, hun kom jo i aviserne med den lille nyfødte, der var, hvor en vis lejlighed var totalt udbombet næsten. Men det var den, der røg, og så også eksploderet. Den her indgang her, det er indgangen til det her FDB's bygning, der blev bygget i 1927. Det var deres administrationshus, og varehuset Anva, det er åbnet her. Og det her, det er faktisk resterne af Anva, som, hvor folk også folk udefra kom med linje 4 sporvognen for at handle ind. Fordi Anva, det var jo sådan en mellemting mellem Magasin og Dals Varehus. Lidt finere end Dals Varehus, men ikke så fint måske som Magasin eller Folksbæk. Men det er meget populært, og var du en ægte socialdemokrat, hvor der mange var, så handlede man kun ind i Brusen og i Anva og drak stjernebryggerier. Og det var der jo mange af dem, der gjorde her på bryggen. Men det her, det var jo Anva, og så flyttede det så ind, som mange ved, omkring i nærheden af Rådhuspladsen, og var der i mange år, indtil det lukkede omkring for en 15 års tid siden. I dag er det jo revet ned, og nu er de ved at bygge nogle høje huse. Men det var altså varehuset Anva, som havde alle de her ting, som der blev lavet rundt om på bryggen, med tasker, sko og tekstiler og alle mulige ting, ikke? Og det blev handlet herinde. De her utrolig smukke pakhuse, det er fra 1906, og det er også FDB. Det kan I også se på de her meget smukke jernlåger. Der står faktisk FDB på hver sin side af de her, så de stammer fra 1906, de her. De var stabile, og der blev også produceret en masse ting her til FDB. Men det er meget, meget smukke pakhuse, som heldigvis, det er selvfølgelig ikke fredet. Der er ikke noget fredet på bryggen, undtagen kirken. Det er det eneste, der er totalt fredet. Der er nogen, der er velbevaret eller fredsbevaret, men altså man har i hvert fald bevaret de her, som er jo et fantastisk byggeri, men vi går lige ind og kigger på det. Det her sted, det har jo som sagt været FDB's, de her store, meget, meget smukke parkhuse. I dag summer det simpelthen af filmselskaber og lydstudio. Vi har en fantastisk italiensk café med en god cappuccino til en 20'er. Og alle mulige lækre ting, delikatesser, den er herovre, og de har også en restaurant. Så hele det her, det er jo pludselig emmet af en masse liv, hvor det faktisk har været dødt. Det er også her blandt andet borgen med, Sittelbarbæk Knudsen er optaget. Hun havde sit eget kontor, og det var herinde bagved. Så der har været masser af film også optaget her i det her område her. Som I kan se, så er det jo meget, meget smukt. Der var jo nogen, der synes, at det kunne være smart at lave penthouse-lejligheder, helt øverst op og lavet alle mulige lejligheder, men det er jo heldigvis gået i fløjen, så kom jo finanskrisen, og så gik nogle af dem, de gik så nedenom og hjem. Men i dag er det jo, at det er arkitektkontor, og det er summer simpelthen af meget kreativitet her i de her smukke bygninger. Det var jo sådan, at FDB havde selvfølgelig også det. Det har engang været blåt. Vi kaldte altid det blå parkhus. Nu hedder det grå parkhus. Men det har også været FDB's. Lige før krigen, der blev der sagt, jamen FDB er så stort, så I må altså have jeres egen brandbiler. Så hvis I ser de der 4 buede vinduer, så er det gamle brandbilstation, hvor brandbilerne kørte ind. Men det er kun til FDB's bygninger. Så gudskelov, så skete der ikke åbenbart, ikke? Men altså FDB havde så deres egen brandstation. Den der bygning herovre, den er også fra omkring 1927, og det var en konstruktion, som var meget usædvanlig dengang. Det var jo, at man lagde et depositum, før bygningen blev bygget. I dag er det jo meget almindeligt, og det gør man jo næsten ved meget nybyggeri i dag, at man betaler for noget, som ikke engang er bygget op. Men det var usædvanligt dengang, og det gjorde man så. Det betød, at det var sådan lidt bedre stillet, der kom ind. Der var mange jøder, der boede der, og i 43. så skyndte man at advare og sige, nu må I altså flytte til Sverige. Nogen de sagde, at det kan ikke være rigtigt, og de gjorde det jo ikke, og de endte så på Theresienstadt. Men en familie, hun boede her, en velhavende jødes dame, der bor herovre. Hun havde en flot treværelses lejlighed med muselmalet og gode møbler, og naboerne sagde, du skal bare til Sverige.
Og hun flygtede til Sverige og sagde, vi skal nok holde øje med din lejlighed. Og de korresponderede med hende, mens hun var i Sverige og sagde, vi er ked af at sige, skrive det, men tyske officerer er flyttet ind i din lejlighed. Så det var med bæverne, at hun kom hjem i 45, og hun fik nøglen udleveret, fordi hun måtte jo afsted, og hun måtte jo efterlade alting med brødkrummer og alt muligt i sin lejlighed. Og da hun åbnede op, så var der gjort fint rent. Der var intet, der manglede. Så man kan sige, det er også en af de erindringer, som vi også har i vores arkiv, og de er også inde på Frihedsmuseet. Det er Danmarks første politiskole. Den startede man med at bygge i 1943. Et meget, meget mærkeligt årstal at bygge den på, da man tænkte på, at det... Så de var færdige i 1944 og fejrede, at nu var de færdige med den, så sagde tyskerne tak og flyttede ind. Så de var der så et års tid. Men så senere hen blev det Danmarks eneste politiskole. Mellem os på bryggen, så blev den også kaldt den jyske ambassade. Og det kan man jo så... For der var jo mange fra Jylland, der kom herover. Den er ikke politiskole mere. Bagved, før man byggede den her politiskole, der var der kongelige officerhaver. Og vi har faktisk nogle billeder, hvor der er også lidt rester, man kan godt se i dag, fra den her officerhave, hvor de havde nogle meget flotte frugttræer og det hele, hvor man prøvede at lave et lille mini botanisk have. Men der er lidt rester bagved. I dag bliver den brugt til meget andet. Dansk Politimuseum, det startede derovre, hvor man havde på loftet alle de her ting. Det var ikke offentligt, men der havde man selvfølgelig den her berømte økse, som de også har ude på deres museum, der er halshugget op til flere. Og det havde de oppe i mange, mange år, indtil de fik etableret der politimuseet, som der er nu ude på Nørrebro. Og i dag, der har politiet det stadigvæk. Dengang, da vi jagtede et kulturhus, at de rev gemlet ned, der tænkte vi, jamen nu er politiskolen, de er jo flyttet, kan vi så ikke bruge, kan vi så ikke få politiskolen, men det vil de så ikke have. Så jeg var selv i udvalget, og det kom lige til, at vi skulle købe nogle færger og lægge ned som kulturhus, men altså nu har vi jo så fået det her kulturhus, som vi selvfølgelig er meget glade for, som er dernede på Islands Brygge. Men i dag, der er der politiet der stadigvæk, og det er så hemmeligt, så der er ingen, der ved, hvad der foregår. Men der er sikkert også mange ting, der som vi ikke må vide, hvad der er dernede. Men man kan se nogle gange nogle meget store politibiler stå og holde, og det kommer ind og det hele jo. Ikke? Så det bliver altså stadigvæk brugt. De havde også nogle barakker på den anden side, som nu er revet ned. Og de barakker havde de indrettet nogle værtshuse og lejligheder, og så skulle de her betjente lære at bryde ind og så lave en eller anden ret her. Så der havde de helt intakte, både lejlighed og værtshus der. Jamen, det bedste er at bo nok befolkningen. Det kan jo tage, hvis jeg går for eksempel en tur i Brugsen, så kan det godt tage mig en halv time og tre kvarter, fordi så møder man altid nogen, og så står man og snakker. Sidder man nede ved havnen, så møder man også altid nogen. Vi har et sammenhold uden lige. Vi er meget solidariske, og det er det, der er vigtigt, synes jeg jo, at det er, at vi har så stort et netværk her på Islands Brygge, som er helt fantastisk og unikt. Vores tur slutter her. Der er mange, mange andre ting her på Islands Brygge, og det er jo svært at vide. Jeg vil foreslå, at I selv tager den lille brochure der med at gå en tur. Jeg vil også anbefale jer Ballonparken, som er en by i byen. Og bagved der er der i Ballonhallen, som jo er blevet fredet, også takket være, at vi har i hvert fald gjort vores arbejde for, at den bliver fredet. Der byggede man balloner. I dag er det jo rideskole. Men der er som sagt mange, mange andre ting, jeg kunne fortælle om. Men da vi ikke har flere timer til rådighed, så vil jeg sige, at vi afslutter her turen til os og håber, at det fortsætter der med fødselsdagen.